Jeg valgte at tage Aalborg Universitets antihvidvaskuddannelse, fordi jeg arbejder inden for AML. Og inden for AML der er det rigtig, rigtig vigtigt at holde sig løbende opdateret med de tendenser og den faglige viden, der er i tiden. Og det er noget, jeg kan omsætte direkte til mit daglige arbejde.